Hvis du skulle lave en film som Tarzan, hvad ville du så gøre for, at den var anderledes end alle de mange versioner af Tarzan, der allerede findes? Hvad var det, der gjorde, at man valgte, at det ikke skulle være figurerne i Tarzan, der sang de sange, der er i filmen? Hvilken i dag meget kendt dansk skuespiller debuterede som dopper i den her film og fik sin ultimative hævn over sin talelærer på skuespillerskolen? Alt det og meget mere i dagens afsnit af Bag om filmen med Lars Thiesgaard. Tarzan er en film, der bliver påbegyndt på Disney-studierne i 1995. Og det tager 4 år, som det jo ofte gør, at udvikle den til dens premiere i 1999. Instruktørerne fortæller, at det starter med, at Jeffrey Katzenberg der i 95 giver dem Burroughs bog med hjem, Tarzan, King of the Apes. Deres første tanke er, hvordan skal vi lave Tarzan, som er lavet så mange gange før, på en anderledes måde? Jeg er selv vokset op som stor fan af Tarzan, med blandt andet de her film, som man kan være heldig at skaffe stadigvæk, Tarzan, med selveste Johnny Weissmuller som Tarzan. Da jeg var barn og så de her film på tv nede i Sønderjylland, hvor jeg boede, der var de tit dobbet til tysk. Men det gjorde stadigvæk et kæmpe indtryk. De var nemlig godt dobbet. Det her legendariske Tarzan-hyl og hele det eventyr, der lå i, at vi havde den her figur, der var vokset op blandt aber. Men som instruktørerne også siger, da de havde læst bogen, så tænkte de, vi kan måske for første gang lave en Tarzan, som virkelig følger bogen. Fordi her har man altså valgt Johnny Weissmuller som Tarzan. Han var mestersvømmer, så vidt jeg ved, havde han vundet olympisk guld, og han havde den her flotte svømmerkrop, som selvfølgelig passede fint til Tarzan. Men sådan en ting som at gå, ligesom gorillerne, hvor de støtter på knoerne og sådan noget, den slags ting kunne man jo ikke bare få ham til at gøre. Det ville han ikke kunne, det ville han ikke kunne holde til. Men det kunne man lave i animation. En anden vigtig ting var Tarzans forhold til de dyr, han er vokset op sammen med. I de her film, der ser man Tarzan ride på en elefant. Man ser ham nogle gange tale til elefanten, og så siger elefanten rrr med snablen, og så skal det jo forestille, at de taler sammen. Der er også tit, at Tarzan har en chimpanse siddende på skulderen, eller den kravler lidt rundt på ham. Chimpansen siger dyrelyde, og Tarzan siger måske hu-hu-hu-hu, og så skal det forestille, at de taler sammen. Det, de med det samme så her, det var, vi kan jo i animationsfilmen virkelig lave, at de taler sammen. Vi kan lade gorillaerne tale, og Tarzan svare. Det vil sige, at vi kan lave noget, som man ikke har kunnet gøre før. Måske kunne man med animation lave den bedste Tarzan, der overhovedet var lavet. Især fordi, og det var meget vigtigt for instruktørerne, forholdet mellem Tarzan og hans abefamilie. Det at være en fremmed i en familie, det at være adopteret, være et plejebarn, kunne man også være. Det at vokse op blandt nogen, man ikke ligner, og i starten er man ikke klar over det, og på et tidspunkt går det op for en, hvad er det, der gør mig så anderledes end de andre? Det var nogle af de temaer, de var meget, meget interesserede i at få frem. De ville også meget gerne arbejde med det her med at være en familie. Hvad er det at være en familie? Og hvad er det at være en familie, hvor man måske ikke er, hvad kan man sige, født af moren i familien, men alligevel er en familie. Og det handler jo om den tilknytning og alle de ting, der sker, når man er sammen, og når dem, man er omgivet af, går i relation med dig. Det var nogle rigtig, rigtig spændende temaer, som de sagde, dem vil vi gerne have frem. De var også på en tur til Afrika, hvor de var nede og besøge et sted fyldt med chimpanser. Her filmede de blandt andet en lille dreng, der var vokset op det her sted, og derfor nærmest legede med de her chimpanser, som om det var hans legekammerater. Og den dreng og den måde, han var sammen med de her chimpanser på, det blev faktisk en stor inspirationskilde til lille Tarzan, og hvordan han skulle være sammen med aberne. De var både i Kenya og i Uganda, og de var også ude og besøge gorillaer. Og de fortæller, at det at være
blandt de her gorillaer, sidde helt stille og betragte gorillaerne, var en livsændrende oplevelse for dem. Og som de siger, noget af det, vi oplevede der, var det, vi gerne ville give videre, når vi nu lavede filmen. Og skabe den følelsesmæssige relation mellem dyrene og menneskene. Og mellem os, der sidder i biografen og ser filmen, og de dyre figurer, der er med. De havde fået at vide, at de måtte ikke kigge på han-gorillaen, sølvryggen. Og som den ene instruktør siger, jeg kunne bare ikke lade være. Jeg var nødt til at kigge på den her sølvrev, for jeg var så interesseret i, hvad er det for noget, vi skal til at tegne nu? Hvad er det, vi skal hjem og fortælle? Det gik altså heldigvis godt. Han sagde, jeg tænkte altså, hvis det her så er det sidste, jeg gør, jeg bliver nødt til at kigge på den sølvrev. Og det gjorde han så, og der skete heldigvis ikke noget. Den ene instruktør siger, nogle gange i Disney-film, så putter vi menneskelige kvaliteter ind i dyrene og laver en mor-papegøje og en far-papegøje. Han siger, men her, der var det så tydeligt, at vi var sammen med en familie. Der var sjæl i de øjne, vi kiggede ind i. De her dyr, de var virkelig en familie, og der var så meget liv i dem og i deres øjne. Og det skulle vi have med, når vi skulle lave Tarzan. Og så gik arbejdet i gang. Da man havde historien på plads, så skulle man selvfølgelig have fundet stemmerne, skuespillerne, som skulle give liv til de her figurer i Tarzan. Instruktørerne her sagde, at vi vil gerne have en lidt mere voksen i rollen som Tarzan. Så de lavede rigtig mange stemmeprøver, castings, før de fandt ud af, at det skulle være en skuespiller ved navn Tony Goldman, der lagde stemmen til Tarzan. Tony Goldman havde den her varme stemme, og så skulle han, når han spillede sammen med sin abefamilie, tale i et almindeligt tempo, men når han så møder menneskene, hvis sprog jo er nyt for ham, skulle han ned og tale meget langsomt. Og det er der en lille sjov vinkel på i den danske dubbing. For vi skulle jo finde en ung mand i 20'erne til at lave den her rolle, og det måtte jo gerne være en, hvor vi måske ikke havde hørt hans stemme før på tegnefilm. Vi opdagede, at der var kommet en skuespiller ud fra skuespillerskolen, der hed Nikolaj Lee Kaas. Vi vidste, at hans far Preben Kaas havde lagt stemme til tegnefilm og tænkte, det kunne da være, at det var noget for ham, og inviterede ham i studiet. Og Nikolaj kom, og så siger han, da han kommer ind, hvis jeg får det her job, hvis jeg får den her rolle, så er det min ultimative hævn over min talelærer på skuespillerskolen. Og vi var sådan, okay, hvorfor det? Jo, fordi han sagde, at jeg mumler så meget, så jeg vil aldrig få lov at lave sådan noget arbejde som dubbing. Og på den måde var det jo lidt sjovt, at han havde en masse replikker, hvor han skulle tale enormt langsomt og tydeligt. Det var jo på en måde helt perfekt. Nikolaj blev nemlig godkendt og har lavet et fantastisk stykke arbejde som den danske Tarzan. Selve råbet skulle han ikke give et bud på. Der tog man simpelthen det, der lå på den amerikanske. Det skulle være ens over hele verden. Så det har vi til gode at høre med Nikolajs stemme. Svært og sjovt, synes jeg, det har været. Det har været rigtig fedt. Jeg kunne godt tænke mig at lave noget mere. Men det her var meget min egen stemme, ikke? Så det var meget enkelt, det jeg skulle lave. Det var mere fornemmelsen af varme, man skulle finde i personen. Man får det hele serveret. Det bedste er jo lavet, ikke? I den amerikanske version. Så man skal bare læne sig op. Man har både billeder, og man har både den amerikanske skuespillers version af den at læne sig op af. Så det er kun at nyde det, og prøve at minde og hellige i det, de har gjort. Tarzan. Den her skønne britiske kvinde fra det viktorianske England fik stemme af Minnie Driver. Og instruktørerne fortæller, at hun faktisk overraskede dem og kom med nogle ting, de slet ikke havde regnet med, men som gjorde, at de sagde, der har vi vores Jane. De havde måske set for sig en lidt mere sådan upper class, meget præget af den her Victoria-tid, hvor man gik i stramt siddende korsetter og var lukket inde. Men Minnie Driver kom med et bud, hvor hun var den her British kvinde fra den her tid, men en, der bare havde lyst til at bryde ud af den tid, havde lyst til at være noget andet, end man skulle være som kvinde på det tidspunkt. Hun var sjov, hun var meget dramatisk, hun havde masser af energi. Det er jo også det, der gør, at hun til sidst i filmen slet ikke har lyst til at rejse tilbage til det der stive England,
hvor hun er vokset op. Minnie Driver siger selv på et tidspunkt, er der et interview med hende, hvor hun siger, jeg tror nogle gange Jane glemmer, hun er en pige. Altså, at hun simpelthen springer alle rammer og bliver inspireret af Tarzan. Det, de deler, de to, er nemlig den her nysgerrighed. Nysgerrigheden på den verden, de er i. Hun er nysgerrig på at opdage alt om gorillaer, og den nysgerrighed har Tarzan omkring menneskenes verden. Da de mødes, så er der med det samme noget, de er fælles om. Instruktørerne var meget ivrige efter, at det ikke skulle handle om, at Tarzan og Jane havde sådan en de blev forelsket ved første øjekast. Det var noget, der skulle vokse stille og roligt. Og den scene, hvor Jane fortæller sin far, at hun har mødt en, og fortæller om den her tur, hvor hun bliver fløjet rundt oppe i trætoppen, det er egentlig en scene, hvor det endnu ikke er gået op for Jane, at hun har mødt noget, som hun fuldstændig er faldet for. Det er bare ikke noget, der er gået op for hende selv endnu på det tidspunkt. Det er jo ikke noget, Minnie Driver improviserede. De viste hende den der tur, de havde animeret, hvor hun flyver med Tarzan, og så sagde de, nu har du set den, og nu skal du prøve at fortælle til din far, hvad der skete. Så hele den sekvens, der er der, den kom bare i et eneste take. Hun improviserede og fortalte det, hun huskede, og det er utrolig levende. Og animatoren, der lavede det, han har jo haft billederne af Minnie Driver, de filmer dem jo, når de spiller. Og han lod sig meget inspirere af den store mimik, hun havde. Vi har faktisk et lille klip, hvor Maike Bansen, som blev den danske stemme, hun står og arbejder i studiet. Hun laver en fremragende Jane på dansk. Hun havde lige spillet Eliza i My Fair Lady. Det er jo en blomsterpige, der taler sådan lidt almindeligt og skal lære at tale på en meget korrekt måde. Og det var lige præcis det, vi gerne ville have Jane til at gøre. Så det vidste vi, hun kunne. Prøv i klippet at lægge mærke til, hvor meget energi og hvor meget fysik Maike hun lægger i at indspille sine replikker. Hun står ikke bare sådan her foran mikrofonen. Hun følger figuren på lærredet og lever sig helt ind i rollen. Og det er lige præcis det, vi er ude efter. Lev dig ind i rollen og giv figuren dansk sjæl og dansk stemme. Ja. Ja. Og så støttede han på sine knor. Se, nøjagtigt som en gorilla. Det var utroligt. Og så vendte han albuen ud sådan her, og gik afsted sådan her. Ja, det er flot, ikke? Lille smule kom du til at give for meget betoning på vente, ikke? Og så vendte han albuen. Ja. Jeg tror, du skal sige, og så vendte han albuerne udad, ikke? Der skal den ligge, ikke? Jo. Fra Maike over til en anden meget vigtig kvindelig figur i filmen, nemlig gorillamoren Kala. Hun fik på amerikansk stemme af Glenn Close, og der fik man al den moderlige varme, som den her figur skulle have. Det fik vi også på dansk med Birgitte Råbjerg, som dels har den varmeste, vidunderligste stemme, og som også kan klare den lille opgave, der ligger i at synge den eneste sang i Tarzan, som bliver sunget af en figur, nemlig den lille, man kunne næsten sige, vuggevise, der er. Phil Collins havde på det tidspunkt en lille datter. Det er faktisk hende, han har haft i tankerne, da han skrev den her vuggevise. Kalas, kan man sige, gorilla-han, Kerchak, sølvryggen, fik stemme af en amerikansk skuespiller, der hedder Lance Henriksen. Det var selvfølgelig vigtigt til den her store figur, at der er fylde og dybde i stemmen. Og så er det jo også en figur i filmen, som lidt modvilligt udfylder rollen som stedfar, som ikke er helt sikker på, at han synes, det er en god idé. Så det er en spændende og krævende rolle, som også har en udvikling. For i sidste ende, så mærker man jo, at han også har udviklet stærk og varm relation til Tarzan. Selvom Tarzan er så anderledes, og derfor oplever han Tarzan som farlig at have i sin familie. Han er i hvert fald bekymret for det. På dansk var det Dick Kajsø, som gav Kerchak al den varme, men også energi og også farlighed, som figuren skal have. Og vi har et lille klip, hvor Dick står og arbejder i studiet med at lægge stemmen til Kerchak. Godt, Dick. Vi prøver at køre på 48. Men den kan jeg lade se på den. Hvad? He needs me. But it means he
den... Ja, okay. Kom igen. Ja, ja. Den. Ja, det er jo det. Kommer jeg. Hvad vi mistede. I know that. But he needs me. Den... Kan jeg se på den? Den er ikke som os. Nej, du må bringe den tilbage. Take him back, but he'll die. Hvis du ikke vil have ham, så kan jeg. Kan jeg kan ikke lade dig bringe vores familie på isyblidskab. Hvad er det, skal man have skruen? Det er fint arbejde. Jeg er helt vild med hans måde at sige, ja, det kan godt være, jeg sagde noget sludder, men intentionen, den var god nok. Altså, rose sig selv. Hele tiden have et smil på læben og sige, ja, ja, der var en lille fejl, vi gør det bare igen. Der er han inde ved noget af det, vi arbejder med, når vi dopper. At vi gerne må lave fejl. Meget vigtigt. I øvrigt mange steder i livet, hvis I spørger mig, at man har den indstilling til det. Herinde bagved gemmer sig Clayton. Clayton er en spændende figur, forstået på den måde, at man sagde instruktørerne, de ville gerne have, at man aldrig rigtig som publikum skulle være helt sikker på, er han skurk, eller er han egentlig okay? Han er jo en flot fyr med et kæmpe smil, og lige når man ser ham, tænker man lidt ligesom Gaston i Skønheden og Udyret. Hold da op, her kommer en, der har styr på det hele. Det har han også, men som filmen skrider frem, opdager vi jo, at han har skumle bagtanker. Men det skulle ikke være noget, man tænkte lige i starten. Han skulle kunne sige, at jeg er her for at beskytte jer, så derfor skyder jeg selvfølgelig på de vilde dyr. Det gør han på en meget overbevisende måde. Den amerikanske skuespiller, der lægger stemme til, hedder Brian Blessed. Det, der var så vigtigt, var, at han, som instruktørerne siger, og som han også selv fortæller, at han spillede med sådan en selvglæde. Altså, som en af dem sagde, han har været i et livslangt kærlighedsforhold med sig selv. Han elsker simpelthen sig selv, og det giver ham sådan en lidt overdreven, jeg kan bare det hele, Carl Smart ting, som bare gør den her figur enormt levende. På dansk var det skuespilleren Jørgen Gottlieb, der fik rollen, og han lever fuldstændig op til den amerikanske og giver den alt, hvad den kan trække. Kender vi hinanden? Nå ja, abemand. Her har jeg en lille figur af professor Porter. Nigel Hawthorne hedder skuespilleren, der lægger stemmen til. Det er jo en vidunderlig figur, sådan en lidt forvirret professortype. Meget begejstret over nu endelig at være nået til det sted, hvor han kan møde gorillaer. Den der boblende begejstring som videnskabsmanden, der virkelig er ude og leve sin drøm og følge sin passion, er fuldstændig vidunderlig. På dansk, der blev det Paul Hüttel, som fik rollen, og han gør det forrygende. Prøv at lægge mærke til her, når vi nu ser et lille klip af Paul, der står i studiet, hvordan vi jo også sådan rent fysiologisk rammer figuren. Paul er en lille spinkel mand, som professor Porter er, og lige før så vi Kerchak, det Kajsø, som er mere, hvad kan man sige, har mere krop, og det kræver Kerchak-figuren. Så det fysiske spiller også en rolle nogle gange, når vi skal kaste. Hvem passer? Ikke bare med stemmen, ikke bare med skuespiltalent og så videre, alder, men også fysionomi. Nu er vi med, ligesom tante Isabel. Det er fortræffeligt. Jenny Jane, sikke en opdagelse. En mand, der ikke har noget sprog. Ingen menneskelig adfærd. Udmærket, Paul. Fint. Virkelig derop, den kunne jeg godt lide. Så Elven vil jeg godt have igen. Prøv at bruge lidt mere stemme der. På sine knor. Ja. Og igen, på sine knor. Lige præcis. Og noget med, at du ved, samle informationer. Ja vel, han var så og så høj og så videre, ikke? Ja, ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Samler informationer. På sine knor. Ja, okay. Ja. Virkelig, undskyld. Ja. Det var jeg for sent. Helt i orden. Ja, ja. Det kommer jo også ud af det sorte. Ja, nu løb den pludselig. Og den er næsten ned i noget visk, den der. Virkelig. Undre sig over, ja, det han ser her. Ja. Fra studiet videre til næste figur. Nu er vi over i nogle af de her dyrevenner, som Tarzan vokser op sammen med. Vi har nemlig Turk her. Og Turk møder vi i flere forskellige aldre i filmen. Det er den amerikanske komiker Rosie O'Donnell, der lægger stemmen til. Og hun har haft indflydelse på figurens mimik og udseende. Alle skuespillerne blev filmet, og animatoren, der lavede, Turk, sagde, at blandt andet hendes hår
altså Rosie O'Donnells hår, inspirerede ham til at lave den her frisyr. Og så havde han, sagde han, rigtig meget vidunderligt materiale at arbejde med, fordi hun er så levende, når hun står foran mikrofonen. På dansk, der bliver det Sisse Babette Knudsen, der blev valgt til at lave rollen, og det gør hun fuldstændig fremragende. Til stemmeprøven skulle hun lave både et bud på den lille Turk, altså Baby Turk, som næsten ikke kan tale, i hvert fald har sådan noget babysprog. Så skal vi have Turk 5-6 år gammel, hvor der er lidt mere sprog, rigtigt sprog, hvis man kan sige det sådan, og hun er blevet det ældre, og så selvfølgelig den voksne Turk. Så var det også, sagde Disney, måtte vi gerne hjælpe stemmen til at kunne være lille ved at speede den lidt. Så når vi nu hører, hvad hedder det, de tre replikker, så er den første stemme speedet ret meget, og stemmen som 5-6-årig, den er speedet en lille smule, og når hun så bliver voksen, så er det Sisse Babettes egen stemme. Den er klar at se på, ja, det er, hvad den er. Tøt dog! Jamen, det er den. Jeg mener, hvad sævns er det for en? Hallo! Har du jord i hovedet? Hvad? Hvor mange gange skal jeg sige det? Hvis du vil have, at Curtis skal kunne lide dig, så hold dig væk fra ham. Wow, wow, med det fjæs og de øjne der. Okay, men du får mig ikke til at gøre noget, der er pinligt. Hvad står der heroppe? Ui, ui, ui. Det er jo Tantor, elefanten. Og når vi nu taler om, at der også skal være lidt fysik, der passer sammen til figurerne, så kan man godt forstå, at Wayne Knight, den amerikanske komiker, lægger stemmen til Tantor. Han siger selv, at hans tanke om Tantor er, at han konstant er bekymret lidt, en lille smule neurotisk måske, sådan, åh nej, nej, hvad sker der nu? Og så videre. Det går jo så imod den her store krop, og det ligger der noget komik i. Da vi skulle finde den danske stemme, så blev det Amin Jensen, vi kom til at tænke på. Og om lidt skal I se et lille klip fra studiet, det har han nemlig selv en kommentar til. Men hvis vi lige skal opklare, hvorfor er denne elefant rød, og ikke som vi normalt ser grå, så er det inspireret af deres rejse til Afrika, de to instruktører, fordi de var et sted, hvor elefanterne faktisk var røde. Og det skyldtes, at der var noget rødt mudder. Der var simpelthen noget ler, som var meget rødt i det område, de her elefanter levede. Og når de så rullede sig i det og klaskede det op på ryggen, så blev de faktisk røde. Så det er ikke bare sådan, åh, lad os lave elefanten rød. Det har faktisk en naturlig forklaring. Men lad os se Amin arbejde i studiet med at lægge stemmen til den danske voksne Tantor. Amin, vi skal ind på 0217. Og ja, hvad skal jeg sige om den? Det er den der lidt frygtsomme replik, du har hørt den. Lad os prøve at gå ind på den og se, hvad der sker. Det lyder da som om Tarzan, han var i fare. Det lyder som om Tarzan. Er det den film, jeg er med i? Okay, godt nok, og jeg er elefant. Nu har jeg den. Det der nok skal ramme, ja, lige præcis der, hvor snablen kliver fra. Må jeg lige se det så? Bare lige, ja, det starten der, så... Selvfølgelig. Why doesn't he get his new friends to help him? I don't care. What? Okay, ja. Det er lige præcis det, jeg mener. Why doesn't he get his new friends to help him? I don't care. Nu er det nok! Jeg er træt af dig og din følelsesmæssige forstoppelse! Tarzan er i knive, og vi svigter ham ikke! Forstået! Nu klapper du i og holder godt fast! Der er noget, vi skal nå! Jeg har aldrig følt mig så levende! Good! Cause I'm gonna kill you! Lille Tarzan i filmen skal forestille at være cirka 5 år gammel. Det behøver dobberen ikke at være. Heller ikke den amerikanske originalstemme. Kan godt være et par år ældre. Det ser man som regel. I Danmark var det Rasmus Albæk, der blev valgt til rollen. Han var 9 år på det tidspunkt. Det vigtige var, udover at han skulle spille og være rigtig god til det, og det var han, at hans stemme havde en lille naturlig hæshed. Det havde den amerikanske, og det var jo så en kontrast til figuren, vi skal tale om lidt, nemlig Lille Tantor, som skulle have en meget klar stemme, så de to stemmer ikke lå for tæt på hinanden. Rasmus arbejdede rigtig, rigtig fint i studiet og spillede den her entusiastiske, begejstrede dreng, men jo også i nogle scener,
bekymret og usikker, og hvem er jeg? Der er en rigtig, rigtig fin scene mellem ham og Nala, hvor han spørger sin mor, hvorfor er jeg så anderledes? Det er stadigvæk en scene, der rører, når man ser den, og den løste Rasmus suverænt. Hvorfor er jeg så anderledes? Fordi du har mod over det hele derfor. Nej, Kurtjak sagde, at jeg kom med luk til... Luk munden. Kurtjak sagde, at jeg kom med til familien. Skidt nu med, hvad Kurtjak sagde. Men... Sid stille. Men se på mig! Lille Tansor skulle forestille også at være der en 4-5 år gammel. Dobberen måtte godt være lidt ældre. Og valget faldt på Julian, som på det tidspunkt var 8 år gammel. Når jeg bare siger Julian, så er det fordi, det er min egen søn, som havde dobbet en del på det tidspunkt som Kenku-barn osv. Så den her klare, lyse stemme havde Julian. Han blev valgt, og jeg kan huske, at amerikanerne skrev, da de hørte hans stemme, wow, what a match. Er du sikker på, at vandet ikke er uhygienisk? Jeg synes, det ser lidt tvivlsomt ud. Vandet er fint, lille skat. Ja, men hvad hvis der er bakterier i? De to instruktører, Kevin Lima og Chris Buck, de var meget sikre på, at de rigtig gerne ville have en bestemt animator til at animere Tarzan-figuren. De havde jo den drøm ud fra Burroughs bog, at man for første gang skulle se, hvordan det var, når Tarzan svingede sig rundt i træerne og brugte lianerne. Det havde man ikke rigtig kunne lave på de tidligere Tarzan-film, live action. Ikke sådan, at man så det fra Tarzans perspektiv. Og de vidste, at Glenn Keane kunne være manden, der kunne løse opgaven. Glenn Keane er en veteran hos Disney. Han har tidligere stået for animationen af Ariel. Han har stået for animationen af Udyret, Aladdin og også figuren Pocahontas. Han var på det her tidspunkt bosiddende i Paris, og det var lidt en udfordring, fordi alle de andre animatorer sad jo i USA. De besøgte ham og sagde, vi vil rigtig gerne have dig til at lave den her figur. Og Glenn Keane sagde, jeg vil også rigtig gerne lave den. Men kan det lade sig gøre, at jeg laver den her fra Paris, hvor jeg bor lige nu? Og de valgte så at sige, det finder vi ud af. Og flere af animatorerne fortæller, at det gik faktisk hen og var rigtig fint, fordi Glenn Keane ville lave sin Tarzan i nogle scener og sende det til USA. Og når han så gik i seng, så var de lige, så startede de deres arbejdsdag, så lå der nye tegninger fra ham. Så kunne de jo så tegne Jane ind, sådan at det passede til hans Tarzan-tegninger. Og på den måde, så udvekslede man sådan egentlig rigtig fint, på trods af, at der var den afstand. Glenn Keane fortæller så, at han synes, det kunne være spændende at få Tarzan til at være en figur, som hans egne børn måske synes var wow. Og han bemærkede, at han havde en søn. Han har en søn. Men den her søn var sådan i teenagealderen, lige i starten. Og ham og hans kammerater gik meget op i at se sådan nogle extreme sports, hvor de stod på snowboarding, og de kørte på skateboard selv, og lavede nogle utrolige stunts, hvor Glenn Keane sagde, det synes han kunne være spændende at arbejde med. Derfor tog han udgangspunkt i det her med at skate. Altså at Tarzan svinger sig, men også nærmest skater afsted på grenene. Der var brug for noget teknik for at kunne få det til at virke rigtig overbevisende. Og faktisk opfandt man noget, der hed Deep Canvas, som gjorde, at baggrundene var i 3D, og så var Tarzan-figuren i 2D, og så kunne man få den her fuldstændig fantastiske oplevelse af at være sammen med Tarzan, når han svinger sig og surfer og skater igennem junglen. Det blev et fantastisk udtryk, og det er en af de ting, der stadigvæk den dag i det gør indtryk, når man ser filmen, at den er så levende på det punkt. Noget, man aldrig før havde set. Det var altså Glenn Keane, der stod for at få det til at fungere og fik Tarzan til at blive så levende en figur. Sangene i Tarzan-filmen synes jeg ikke, vi kan komme udenom. Jeg er ikke sanginstruktør. Det er Vibeke Dueholm, der har instrueret sangene i den her film. Da man i USA skulle beslutte sig for, hvordan man skulle løse opgaven med at få sange ind i filmen, så er der en lidt sjov historie.
Bonnie Arnold, hun er filmens producer. Og her i 95, der er hun lige blevet færdig som producer på Toy Story, som er blevet lavet op i San Francisco, hvor Pixar bor. Hun kommer tilbage til Los Angeles og bliver spurgt, om hun vil være med på Tarzan. En af de ting, som Disney, kan man sige, lærte af Toy Story, det var jo, at sange ikke behøver at være sunget af figurerne. De kan godt ligge som en illustration af figurernes følelser eller nogle temaer i filmen, uden at det er en figur, der synger dem, men en stemme. Her blev det altså Phil Collins, man kontaktede, og Phil Collins fortæller selv, at han var meget sådan beæret, men også nervøs for, om han kunne løse opgaven. Det havde han ikke prøvet før. Han kunne godt se det her med jungle og trommer, at der var noget der, der passede til ham. Han fortæller, at han fik sin første trommesæt af en onkel, da han var 3 år gammel, og stort set ikke slap de der bongotrummer siden. Og at han som barn og ung trummede på alt, hvad han kunne komme i nærheden af. Og han er, og den dag i dag, jo en fantastisk mand bag trommerne, men synger også fantastisk og kan komponere musik. Der, hvor Phil Collins udtrykte, at han var lidt usikker på, om det ikke skulle være figurerne, der sang, der siger en af instruktørerne så til ham, prøv at høre, vi kan simpelthen ikke se en mand stå med et lændeklæde på en gren og bryde ud i sang. Altså det billede kan vi slet ikke have inde i vores hoveder. Og det var det, der ligesom slog hovedet på sømmet for Phil Collins. Han sagde, at ej, jeg kan godt se, hvad I mener. Jamen så lad mig prøve. Og så begyndte han at skrive ud fra de temaer, der var i filmen. Han fik storyboards over og sendte så sine bud. Han boede i Schweiz på det tidspunkt. Og de har stadigvæk nogle kassettebånd liggende, for der var vi nemlig med nogle af de første udkast til sangene. Og ud af de 6 første sange, han sendte, nåede 4 af dem med i den færdige film. Så det viser, hvordan han med det samme kunne relatere til det her familie og hele den historie, der ligger i Tarzans udvikling. Det her med at føle sig anderledes, det her med at være nysgerrig på verden, det gav han nogle bud på. Han indspillede sangene fuldstændig forrygende. Det store var så, da vi skulle have premiere i Danmark på Tarzan, så fik vi at vide, at Phil Collins ville dukke op. Stig Rossen var blevet hyret til at synge på dansk, og det gør han fuldstændig forrygende godt. Han skulle være vært og byde Phil Collins velkommen, og var meget spændt på at møde ham. Phil Collins var en af Stigs store musikalske helteidoler. Phil Collins ankommer til den her biograf, og Stig byder velkommen. Og Stig har sagt ja til at synge live med playbackmusik, men optræde live med en af sangene fra filmen, mens Phil Collins sidder på første række og lytter. Det synes jeg var meget modigt gjort af Stig. Og vi har faktisk et lille klip, hvor Phil Collins bliver budt velkommen af Stig, og sådan meget beskeden siger, ja, jeg har jo ikke rigtig gjort noget i forhold til den danske, og Stig står i baggrunden og siger, jo, det har du, for han har jo skrevet sangene. Så refererer han også lidt til, at han jo ikke kan dansk, og derfor ikke har sunget på dansk. Det har den baggrundshistorie, at Phil Collins faktisk indspiller sine egne sange på nogle af de store sprog. Han har indspillet sangene på spansk, på tysk, på italiensk og på fransk. Så i de lande har man altså hørt Phil Collins synge på deres sprog. Men som han siger, jeg kunne ikke synge på alle sprog i hele verden, så derfor er det Stig, der har fået jobbet her. Lad os se det lille klip. Det var her, så rigtig hjertelig god vores komponist på Tarzan-filmen. Det var her, Phil Collins. Oh, no. I haven't done anything. Oh, yes, you have. Well, I'd like to say thank you for coming. And I personally am very excited about this film. I don't speak Danish, of course, which is one of the reasons why he's here. I did have a go at some languages, but I couldn't do every language. And I'm sure Stig's quite happy that I didn't do Danish. I'm sure. I think next time I'll try and write the songs a little lower. Thank you. Yes. Altså, er der ved hvem som helst andet, så er jeg måske lige nær på det her Stevie Wonder. Det er nok, jeg tror, det er mine to største inspirationskilder overhovedet. Det er Stevie Wonder og så Phil Collins. Altså, jeg var fan af Genesis,
virkelig sådan helt vildt, ikke? Så altså, da jeg hørte det for det første, at jeg skulle synge hans sange på det danske soundtrack til Disney-filmen her, Tarzan, og så fik jeg vide, at jeg også skulle møde ham i dag, der var det lige ved at kortslutte. Altså, det er en kæmpe oplevelse for mig, og så er han bare helt nede fra jorden. Det er virkelig en fantastisk. Da Stig så havde sunget sangen, og gik Phil Collins i øvrigt på scenen igen og sagde, den her mand, han er meget, meget modig. Jeg vil ikke selv ture optræde live med det her nummer, for der ligger nogle toner, der er så høje, at jeg ville være bange for, at jeg ikke kunne nå op på dem, hvis det var live. Men du gjorde det, og du nåede op på dem alle sammen. Du er en meget dygtig sanger og en meget modig mand. Så det var jo en meget glad Stig, der så kort efter gelejtede Phil Collins ud til taxaen. Han skulle nå et fly til Schweiz, og det gik ikke så sent, så han kunne ikke være med desværre til at se filmen. Men det, at vi havde besøg af ham, det var stort. En af de ting, der adskiller Tarzan i Disneys version fra den her originale bog, det er slutningen. For i bogens slutning, der kommer Tarzan med til London. Han kommer simpelthen ind og oplever menneskenes verden. De havde nemlig først et bud, hvor det også skete, og de sagde bare, vi bliver ved med at have det sådan, at vi kan ikke se det her menneske. Hvorfor skal vi putte det her menneske i tøj og putte det ind i menneskenes verden, hvor det vil føle sig mærkeligt osv.? Hvorfor skal vi forlade alle dyrene i junglen, som vi lige har mødt og er blevet glade for, og efterlade dem og så ende på sådan en tone? Det kunne de simpelthen ikke se. Og derfor så lagde de det her, hvor Tarzan lærer om menneskenes verden, det lagde de ind i junglen. Den der scene og den her sang, hvor der bliver sunget om, at han oplever verden, og Jane viser ham nogle film, og de har et filmsapparat med, og det lagde de ind der. Så de fik det med, at Tarzan møder den anden verden. Og så var det selvfølgelig også en anderledes slutning, at Tarzan vælger at blive i junglen, og at Jane faktisk også stillet over for valget om at skulle tilbage til den her viktorianske tid, som hun føler sig forkert i. Hun føler sig faktisk, som om hun er i en forkert tid. Det, hun møder, den verden, hun møder hos Tarzan, den mere frie verden, den mere, hvor man har lov til at udtrykke sig, man har lov til at være lidt skæv, man har lov til at være lidt sjov, altså. Leve livet, det vælger hun, da Tarzan, om jeg så må sige, også vælger. Og sige, skal vi ikke lave et liv her i junglen? Os to sammen. Og det gør de så. Tarzans danske dubbing startede i marts 1999. Der lavede vi stemmeprøverne, og selve indspilningen foregik i maj-juni 1999. Og så var der premiere ved juletid, som der jo var i de år på årets store Disney-tegnefilm. Og Tarzan blev faktisk en af de største succeser i de danske biografer. Den solgte 660.000 billetter og var, synes jeg, og er den dag i dag, en stor oplevelse at se, også derhjemme på DVD og hvad man nu har, eller streaming, som det hedder i dag. En film, jeg er utrolig glad for at have været med til at lave, det var en vidunderlig rejse, og resultatet er, synes jeg, blevet rigtig, rigtig fint. Ja, det var alt, hvad vi havde i dag om filmen Tarzan. En af de allerdejligste Disney-film overhovedet. Tak fordi du så med. Husk, at du kan abonnere på kanalen her, hvis du skulle have lyst til at se flere videoer. Og så er det også muligt at støtte os, hvis du skulle have lyst til det. Der er noget, der hedder Tier, hvor man kan gå ind og indbetale et lille beløb, så man er med til at støtte, at vi kan lave endnu flere af de her videoer. Tak for nu. Pas på jer selv. Og husk, bum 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 bum